Hvad? Jeg kan bevidne, at han i formiddags var 2 mile herfra. Og hvis I ikke vil tro mig på mit ord, så kan jeg skaffe op til en halsnes vidner derpå. Ja, det er bare et par stykker. Forstår du fransk, min sjæl? Nej. Jeg har aldrig brudt mig om det sprog. Jeg synes, det bliver så fordømt gemelt. Ham, som jeg før elskede som min egen sjæl, ham hader jeg nu mere end alle på denne jord. Jeg har nok! Du er instant missteder. Du skal dø. Jeg kan spare mig, herre. Jeg har med tro intet andet ondgjort end det her. Jeg har i galskab har taget herrens klæder på. Jamen, hendes egne folk, de kan jo vidne med mig, at jeg har ingen ro kunne have for hende. Det er ikke dine gerninger, du skal dø for. Men dine løgnagtige ord. I det, du vil udsætte sådan en frue til mig. For sådan en skam. Hvis det ikke er sandt, herre, alt hvad jeg har sagt, så skal jeg selv, for mine egne penge, købe strikken, hvormed herren må hænge mig. Det er jo en evig slækken ved jeg forgifte folk. Han har jo selv sluget alt dydet op, så der ikke er noget tilbage for andre. Kyske Lucretia. Kyske Josef. Derfor må jeg mig for have en kys. Tak. Hør, mon chéri. Min papa vil have mig til at tage en anden adelig rig jomfru. Men jeg skal før lade mig partere og hakke til kødmad, før jeg skal bekvemme mig dertil og skilles fra hende, mon chéri. Det kalder jeg toppen af liderlighed. Først at bedrive en misgerning, og siden tillægge en ærlig jomfru, det han selv har gjort. Føj for 1000 djævler!